vil sælge armbånd for 20 kroner per styk, og pengene går til en ny by i Bangladesh. Byen skal hedde Kirat. I byen er der en skole, kirke, huse, bageri, fiskebutik, park og en sø. Og så ligger skolen ligger her, og så ligger en landbrug her, så de kan dyrke, og så sådan små børn, de der børn, sådan noget feriejob, de kan arbejde heroppe. Og så er parken hernede, som der er en fodboldbane, og sådan en hængekøje, og sådan en sø, de kan bade i. Og her er bageri, hvor de også kan arbejde i sommerferien. Og så er hospitalet herovre, hvis der er nogen, der er meget slemt syge. Og så kirken, den er her med folk, de går i hver dag. Og så ligger husene rundt her. Og det her det er fiske. Og der er fiskebutikken, og så sådan fiskelejr. De lejer både ud. Og så ligger alle husene her sådan rundt omkring.